Lasse Boesen, velkommen til Færøerne. Vi står her i Midtby i Tórshavn. Og hvad er der sker her? Jamen, mange tak. Jamen, jeg er ved at arrangere et stort streethandball-event sammen med 250 børn fra 2. klasse her fra Tórshavn. Og streethandball, det er sådan en grøn bold her, der er soft og ingen luft i, som vi kender i almindelig håndbold. Men så har vi simpelthen sat nogle aktiviteter op, som handler leg. Det handler om leg med bold. Og det gør egentlig, at alle børn synes, at det er rigtig, rigtig sjovt. Og det er sådan set det helt store key til, hvad streethandball er. Og så skal det kunne spilles alle steder, det vil sige, at vi behøver ikke at have en håndboldbane. Og så er det noget, der er rigtig, rigtig godt redskab til at integrere i alle folkeskoler. Fordi at en hel klasse, uanset hvad man har interesse, om det er sport, eller det er musik, eller hvad det er, så alle børn synes altid, det vil være sjovt at lege med det her koncept. Men er det udendørs altid, eller? Det kan være udendørs og indendørs. Det afhænger lidt, hvordan det ser ud. Men det er ikke sådan, man skal bruge en håndboldbane. Vi kan bruge en lille gymnastiksal, der kan vi lave events. Vi kan gøre det. Vi kan bruge i stedet for at have et mål, så kan vi bruge en dør. Vi kigger lidt på, hvad der er til rådighed, men vi har nogle værdier og nogle ting i konceptet omkring streethandball, som gør, at det, der kan lade sig gøre, men bolden går vi ikke på kompromis med. Og bolden har den her meget, meget banale, simple egenskab, der gør, at det går ikke ondt at lege med. Okay. Men hvordan er det gået her i Tórshavn i dag? Jo, men jeg synes, det er indtil videre, jeg kan ikke klage. Der er smil, alle børn er aktive. Hvis vi kigger lidt rundt, så er der jo meget, meget aktivitet. Og en af de ting, som er finten ved det er, at hver barn har en bold. Det vil sige, så længe børn ikke skal stå og vente, så begynder de ikke at kede sig, har de en bold. Og den her bold, den har den egenskab, at de godt kan lide at lege med den. Nogle gange får vi egentlig at vide, at børnene har det lidt som et sovedyr, fordi den er ret behagelig at have på, og den dejlige rød ved fingrene. Og på den måde så bygger vi legen op igennem det, og barnet bestemmer egentlig selv, hvordan aktiviteten skal foregå. Men tusind tak for samtalen, og held og lykke med det her. Ja tak, jeg håber jo, at det bliver en succes heroppe på Færøerne. Tak.